Nu klager vi over situationen med læsningen i dag, men Brandes klager næsten endnu højere end vi, og det gør han altså allerede i 1903. Han siger, at der er alt for få, som overhovedet kan læse, gider læse og få noget udbytte af deres læsning. Det at læse er næsten en uddøende færdighed fra den tid af at regne, da alle kan det. Af de 100, der kan læse, læser de 90 overhovedet ikke andet end aviser. En læsning, der ingen anstrengelse kræver, og under hvilken de artikler, der får på hovedbrud, springes over. De, der læser andet og mere end aviser, læser i reglen således, at de lige så godt kunne lade være. Så dårligt står det altså til i 1903 ifølge Brandes, og helt så galt er det da i hvert fald ikke her, og slet ikke på Christianshavn og på Bogfestivalen. Tak fordi I lyttede. Christianshavns Bogfestival er i år rykket ned til området ved Stadsgraven, ved Ravelinen og ved Lille Mølle og det vi kalder Vagthuset. Og vi har tematiseret vores bogfestival efter historiske bøger i år. Vi har ikke opfundet noget som helst selv. Der er ikke én person, der har opfundet hverken frikadellen eller franskbrød. I år havde vi så Bi Skaarup med, ikke, som også gav smagsprøver, ikke bare verbalt, men også fysisk på madhistorien, sådan at man fik lidt relief for de sidste 6.000 års madhistorie i Danmark. Men det jeg først og fremmest følte, da jeg blev færdig med det her projekt, den danske del af det, så det var, at der virkelig var noget at komme efter. Altså, vi har faktisk en madkultur, vi kan være stolte af. Jeg skal lige se, hvad det er, jeg optræder med, ikke? Hadervor, Morten Sabro, skriver om din far, udbrød redaktøren. Min far, svarede jeg. Han var der ikke. Man kan ikke skrive om en mand, der ikke var der. Men det gør han alligevel, Morten Sabro. Stakkels fyr, det er ikke nemt at skrive om en mand, der ikke var der. Jeg kan faktisk godt huske det møde inde på Politikens forlag. Men der sad vi derinde på det der meget kommercielle forlag, jeg skulle finde ud af, hvad min næste bog skulle være. Jeg havde skrevet en bog, der hed Du som er i himlen, som de var rigtig glade for. Sådan et forlag er jo glad, når en bog sælger rigtig meget. Og så kunne de godt tænke sig, at jeg lavede en til, der solgte lige så meget. Og så sad vi der, og der kom en masse forslag på bordet. Og jeg følte, at jeg var en hund i et spil kejler, eller også var jeg kejlerne i et spil hund. Det var meget mystisk. Og forslagene væltede over bordet for de her to redaktører. Den ene var journalistisk redaktør derinde, og han sagde, var det ikke en fed idé at skrive bogen om Kim Larsen? Så sagde jeg, det ved jeg sgu ikke rigtigt. Inde i Kim Larsen står der ligesom en babushka-dukke, kender I den? En ny Kim Larsen, og så piller man den væk, så står der en til en ny Kim Larsen. De synger alle sammen midt om natten. Til sidst står man med en lille bitte Kim Larsen, der også synger midt om natten. Det ved jeg sgu ikke, om jeg kan skrive en hel bog om. Nå, men hvad er det så ikke en fed idé at skrive med en isætte, sagde de. Det ved jeg sgu heller ikke lige rigtigt, om det er min kop te. Et af de der problemer, der var ved mødet, som jo egentlig var mindeværdigt for mig, det var, at den der direktør derinde, hun har nogle, piger, nogle helt fantastiske store nødder. Og de var ligesom lagt frem i sådan en åben skål her. Og jo mere absurd mødet blev, jo sværere var det for mig ikke at kigge ned på de der kæmpe nødder. De er ovenikøbet berømte i den danske forlagsverden. Jeg har hørt mange mennesker, der har været derinde, og som kom ud fra mødet og ikke kunne huske, hvad de havde aftalt. Men de kunne godt huske de der nødder. Og jo mere absurd og jo flere forslag de gav mig, jo større synes jeg, de der nødder blev. Det ender jo med, at hun så siger, hende med nødderne, at hun havde mødt en boghandler, og boghandleren havde sagt, hvis Morten kan skrive om sin far, så bliver det fandme en bog.
Og det var så det, mødet sluttede med, at jeg siger, at det kan jeg sgu ikke. Han var der jo ikke. Man kan ikke skrive en bog om en mand, der ikke var der. Kære Morten, fantastisk bog. Jeg blev færdig med den dagen efter, jeg ankom her, og er stadig svimmel. Der er så meget drøn på, så meget personligt på spil, så meget vildt temperament og raseri og seismografisk følsomhed. Den er oprivende og hele tiden ekstremt underholdende. Man kan ikke slippe den. Jeg føler mig også privilegeret, at jeg kendte noget til de tider, du skriver. Hold da kæft, hvor godt. Jeg synes, det er en af de bedste bøger, jeg har læst. Men jeg vil gerne bevæge mig fremad imod Christianshavn faktisk. En dag sad Stig Møller, den danske Donovan, i vores stue, og jeg var gift med Camilla. Og han sad der i vores stue med sin indiske hvide skjorte, afghanvest og krøllet hår med sin Gibson-guitar. Og han kunne spille Burt Jansch-udgaven af Angie som ingenting. Og hans fingre gik som små hamre op og ned af gribebrættet. Det var imponerende. Og så kunne han sige galar og tjal på en fuldstændig naturlig måde. Og lave en blanding og forlange en chilumklud. Og døbe den i vand og vride den og omhyggeligt svøbe dem om chilummen. Og så få den tændt med et ordentligt blus, så skyerne stod fra ham. Inden han med et nik gav den videre. Og så var der den der stemning af at være sammen om noget forbudt. Chilummen gik fra hånd til hånd. Alle tog et bøv, hvad enten det var på den autoriserede måde, eller direkte fra bunden, eller at man bare lod som om. Det var jo ikke alle her, der var råryger. Slet ikke. Det var bare blevet besluttet, at nu skulle der ryges i Kulturministeriet, fordi de ville lukke Farvergade, vores sted, myndighederne, politiet, kommunen, systemet, fordi der var blevet røget hash. Og det var der utvivlsomt. Ligesom der også var blevet drukket urtete og spist 5-kornsgrød. Nu røg vi så til gengæld her i Kulturministeriet, så kunne de lukke det også. Vi fortsætter med Europa, og det er noget, vi rigtig meget har glædet os til. Jamen altså, tak fordi I inviterer, fordi det er jo meget, meget hyggeligt at invitere forfattere, som ikke udgiver nogen bøger, ikke? Men altså, så vil jeg så gøre det, man ikke må, fordi at jeg fik jo at vide, at man måtte ikke skrive om sin barndom og sådan noget, fordi så brugte man af hovedstolen, og så var ens forfatterskab forbi. Det er det så også tydeligvis. Og det man heller ikke må, det er, at man må heller ikke fortælle om sin næste historie. Det må man heller ikke. Den skal man gå og gemme på og sådan noget, ikke? Fordi så har man talt den ihjel og sådan noget. Jeg tænker, at lad os trygt følge alle de regler, man nu kan bryde. Og så tog jeg ind til København og studerede litteraturvidenskab og troede, at jeg havde skrevet nogle digte, som jeg havde sendt ind til Borgen og Gyldendal og sådan nogle, og dem fik jeg jo tilbage i hovedet med det samme. Fordi hvad jeg ikke vidste, det var, at det var jo i slutningen af 70'erne, der skrev man jo knækprosa om sin seksualitet. Jeg havde jo skrevet sonetter og elegier og sådan noget meget rigt. Altså, jeg kan faktisk huske et af digtene endnu, som ligesom skulle handle om livets forgængelighed og det store mysterium, som sådan var det første gode digt, jeg havde skrevet, som går sådan her. Du mærker næppe prikket fra det lette insekt, der stak der op. Det er 30 år siden. Ja. Du mærker næppe prikket fra det lette insekt, der stak dig i hjertet for at drikke et øjeblik, men dit blod fik vinger og forvandles til musik, som danser væk og synger om mystikken i myggestik. Og jeg var jo meget alvorlig, ikke? Og det var jo lige før, jeg gik i galoscher og med kaffe og sådan noget, og jeg tænkte, det skal stå på min gravsten. Jeg fik jo alt det her tilbage fra København med lange trusselsbreve om, at det havde ikke noget med poesi at gøre, og det var højst sådan noget, som man puttede ned i nytårsknaller der og sådan noget. Det kunne stå på æsker af gajo, og så er reklamebranchen noget for mig. Og der kom jeg så med 5 fremmedsprog, 2000 års kulturhistorie, og anede ikke, hvad de ville. Men det var jo en fantastisk oplevelse.
pludselig at komme ud og møde mennesker, og have et job og komme til julefrokost. Altså min største drøm har altid været at komme til julefrokost, ikke? Og få medarbejdergaver og sådan noget, ikke? Og